Kan man ikke tage noget i siden måske? Jeg ved ikke, hvad det skulle hjælpe. Jeg tænker, det bliver svært at nippe af, men prøv bare. Så er det nu urt, der filmes. Man kan se, det hænger sammen. Jo, det er ligesom sådan gelé-agtigt. Skulle man sådan dreje den rundt mere? Nu vil prøve at komme herind. Jeg kunne lade det en gang for længe siden. Du skal altså lige få se det igennem, det er altså meget sejt. Zoomer lige sådan lidt ned. Woohoo! Det ser sygt ud. Tripping balls, man. Jeg tror, jeg bruger 3 gigabytes plads på telefonen af billeder og videoer og... Maria? Det kan godt være, at I bliver nødt til sådan at tage den op og så hælde den lidt på skrå, og så se om I kan komme ind under det. Der er ikke nogen bobler på. Nej, men så skal jeg holde. Ja, jeg vil helst gerne filme, hvis det er okay. Helt efterhånden, så vi bliver færdige. Der er nogen, der vil det. Jeg skal holde den Sæt det opvaskemaskinen. og hen med mig, så jeg kan røre den. Lidt med handy. Jeg ved ikke lige, hvad det skal hjælpe, men... Er det okay at filme, eller er det irriterende? Så man lige har fundet Jeg kan ikke få det op på. Sådan en flad, en flad gangliske. Ja. Wow! Ej, hvad ser det sejt ud? Wow! Nice. Ej, hvor så det cool ud. Fint ud. Ej, fint op. Men man kunne se, det løftede sig. Ja, det er sådan sad sammen. Ej, hvor sejt. Det er som at sove sammen, hvad? Så prøv igen. Den spejl der. Nej, det løftede. Nej, så er det min grimme negle. Ja. Skulle jeg have haft noget neglekærne. Jeg skulle så meget have haft noget neglekærne. Det er så slemt. Jeg hader at afskaffe neglekærne. Hold da fat i det nu. Se, hvor ser det sejt ud. Altså en spatel. Hvad? Ja, en spatel. Oh my god. Jeg forstår ikke helt, hvad er det der? Det er DNA, eller hvad er det? Det er DNA-strengene. DNA, ja. Ej, hvor er det cool. Can you borrow a spark? Kom nu op. Det er mega svært det der. Det er så sejt. Man kan ikke rigtig få det op, men man kan godt, altså... Ja, der er en sky. Nej, hvor er det ulækkert. Det er en spatel. Nice. Jeg ved ikke, hvor der er spateller. Se, jeg har noget på. Hvad? Held. Det gør den her ring. Det falder. Snot. Det føles en lille smule som Ja, men det gør den ring. Kom ikke på det. I sidder selv. Det var ret sejt, det der. Det var ret sejt. Der er snot på min spart.